Kan din valp heller ikke være alene hjemme? Eller endnu værre, kan din voksne hund ikke være alene hjemme? Inde i vores VIP Academy, så kan du rent faktisk lære at høre og se, hvad det er, der skal til for at få din hund til at være alene hjemme. Og det er ikke bare en enkelt video om at være alene hjemme. Fordi det handler om, det er, at det handler om dig. Det handler slet ikke om din hund. Det handler på ingen måde om din hund. Det handler om, at du har håndteret det fuldstændig åndssvagt. Betyder det så, at det er, at man aldrig kan lave det om? Nej, det betyder det ikke. Betyder det, at det er nemmere ved en valp som Wendy, som er her, som ikke har lært andet? Fordi hun kan godt være alene hjemme. Det handler ikke om, at hun ikke kan være alene hjemme. Vi skal kigge op i spejlet. Kig på dig selv. Det er dig, du har gjort din hund afhængig af dig. Lad være med det. Hvordan kan man komme ud af det? Det kan du ved at gå ind og lave noget forskellig træning af din hund, som gør, at den får mental styrke, den får god brystkasse på den fede måde, mental god brystkasse, ikke fysisk, men at den kommer til at hvile i sig selv og alle de her ting. Og hvordan gør man det? Det gør man ved at træne sin hund. Så det her med, at du egentlig bare, jeg vil bare gerne have en familiehund, den skal bare være der. Prøv at høre, det kommer ikke af sig selv. Sådan er det. Det gør det heller ikke med dine børn. Du træner dem jo 24-7, dine børn. Eller gør du det kun fra 8-4? Nå nej, der gik du på arbejde, så det gjorde du ikke. Så der forventer du, at du gør det i skolen, børnehaven eller institutionerne. Så du træner hvad? Fra 17 til 22, når de skal i seng? Eller hvornår er det, du træner? Hvornår er det, du træner dine børn? Og ja, jeg siger træner. Jeg har selv trænet mine egne børn. Og det gør jeg også med hundene. Det er jo 24-7. Vi er jo sammen med dem 24-7. Altså træning. Vi er ikke sammen fysisk med dem. Men i min verden, så kan du gå ind, og så kan du se det her VIP, hvordan er det, at vi egentlig gør det. Og det handler slet ikke om din hund. Det handler om dig. Det handler om, at du skal lave dig om. Det handler om, at du skal gøre en forskel. Det handler om, at du skal gøre tingene på en ny måde. Ellers får du det aldrig til at flytte dig. Aldrig nogensinde. Du kan se, nu ligger hun bare hernede og tuller. Det ved jeg ikke, om I kan se, men hun ligger egentlig bare der. Jeg ved ikke engang, om hun har åbne øjne. Det kan se nu, at det har hun ikke. Men hun ligger og tager lidt tagen. Nu åbner hun øjnene. Nu kigger hun på mig. Og jeg går egentlig bare herud, og så er det det. Og alligevel, så bliver hun liggende. Så må jeg sige, ja, Henrik, det er fordi, du ikke har lavet et recall på hende. Eller et indkald. Jo, det har jeg rent faktisk. Men det har jeg lavet til en øvelse jo. Så derfor kommer hun ikke nu. Hun er træt. Og derfor ligger hun også bare der. Men prøv at høre her. I min verden, så skal du lave dig om. Du skal gøre nogle helt andre ting. Du kan ikke bare sidde og lave 6 videoer om, at sådan her gør du alene hjemme. Det handler om alle de andre ting. Vi har hørt det. Du skal kaste nogle godbidder og gøre ting og sager. Prøv at høre, så gør du det til en helt stor historie jo. Altså, det at være alene hjemme, så skal jeg gå og æde godbidder hele dagen, eller du ved. Nej, glem det. Du bliver nødt til at gå ind og få et nyt forhold til din hund. Hvis ikke du får det, så får du aldrig alene hjemme på plads. Hvis det er gået galt for dig med den voksne hund. Så lad nu være, hvis du har en valg med at gøre det forkert. Gør det nu rigtigt fra starten af. Så god fornøjelse. Nu vil jeg lade hende være alene hjemme. Og så vil jeg gå over og ordne det, som jeg skal med nogle af de andre kundehunde. Så god dag til jer.